Velkommen til Grand Prix Himmerland 2017. 199,8 km venter på rytterne. En barsk, en udfordrende og en krævende rute, som byder på ikke mindre end 7 udfordrende grusvejstykker. 5, 4, 3, 2, 1, go! Men her er vi igen hos de forreste femmandsgruppen, som nu har et forspring på 4 minutter og 30 sekunder, de nærmer sig Farsø. Det er altså Troels Winther fra Rival Platform, som sidder i gruppen sammen med Ken Levi Eikeland fra Team Fixit.no. Så er det Turius Sleen fra Uno X, Håkan Alrost fra Asker og så Richard Branus fra LKT Brandenburg, det tyske mandskab. De 5 ryttere, som er med i udbruddet her med et forspring på 4 minutter og 30 sekunder ned til et hovedfelt, som nu har sat forfølgelsen ind. Og det er som om, der er en gruppe her på en 8-10 rytter, der er ved at skabe sig et hul i hovedfeltet. De sætter dem jo nærmest fra flad, laver hullet, den her gruppe. Jamen nu er der kun de med, og de er ikke så mange, nu er der kun de med, der har noget at køre med. Fordi resten, det er simpelthen bare, som du siger, de er sat fra flad, de er simpelthen bare ikke følge med nu. Nu er det ikke noget med uheld eller noget. Og så bliver der altså åbnet for det hele. Vi har Brøgner, tror jeg, i anden eller tredje position. Rival, 2 mand med fremme. Er det Stokbo eller Brøgner, der tager den her? Ja! Ja, forløb så melder vi op, at det er Nikolaj Brøgner, der vinder.